Er du også træt af, at din støvsuger ikke holder, hvad den lover med hensyn til rengøringsevnen? Den her støvsuger har en meget høj rengøringsevne, og den lave støvmission i klasse A sikrer, at støvet bliver i støvbeholderen. Støvsugeren her er poseløs og meget velegnet til støvallergikere eller andre, der bliver let påvirket af støv. Udover den lave støvmission har støvsugeren også et vaskbart allergi plus filter. Hvis vi kigger på støvsuger generelt, har de et udblæsningsfilter indbygget, og det skal gerne stoppe et vist antal støvpartikler. Der findes et basis mikrofilter og et højlydende hygiejnefilter, som også er det, vi kalder et HEPA-filter. Og den her støvsuger er udstyret med et HEPA-filter. I grove træk betyder det, at den stopper 99% af alle støvpartikler, og det er faktisk vaskbart. Nu er du altså sikret et permanent godt indeklima. Du får et specielt mundstykke, som giver en forbedret støvoptagning på hårde overflader som parket, klinker og trægulv. Den har også en Arrow Pro Mini Turbo mundstykke, som meget nemt kan fjerne dyrehår fra tekstiler og møbler. Som en lækker detalje får du også et specielt designet kombi mundstykke. Det vil mindske lyden mest muligt, og så er det også optimeret til at være endnu mere effektivt, når du støvsuger. Og det er faktisk uanset, om du støvsuger på gulve, klinker eller på tæpper. Og er du også træt af, at skidt samler sig i sofaen eller på fodlæsterne, så kan du med fordel bruge Arrow Pro 3-1 tilbehøret som medfølger. Her får du en til fure, børste og et møbelmundstykke. Det store LED-display på støvsugeren giver dig et rigtig godt overblik over den valgte sugestyrke. Hvis du registrerer købet af din støvsuger her inden for 3 måneder fra købsdagen, så tilbyder Electrolux yderligere 5 års garanti på den. Og har du nogle spørgsmål, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.